I mange år har der været cykelløb i Køge. Det har taget udgangspunkt fra Køge Torv, og det har været nede på havnen, og nu er det her hos Braunstein. Der er mange, der har kørt Sjælland rundt på cykel, Tøserunden og Sjælland på tværs osv. Nu er det Braunstein, der er arrangør af de her cykelløb, og de bliver alle sammen kørt den samme dag. Jeg skal tale med Michael inde på Braunstein omkring cykelløbene, men først så skal du lige hilse på vores sponsorer. Denne podcast og videopodcast bringes i samarbejde med vores sponsorer. Køges Kaffebar i Vestergade. Skovsen i Den Hvide By i Køge. Nybolig i Køge. Michael, tak fordi du var med i Køge TV podcast. Tak fordi jeg måtte. Selvfølgelig. Michael, vi skal tale om cykelløb. Og jeg tænker egentlig, at vi starter tilbage i gamle dage. Tilbageblikket. Tilbageblikket, fordi Køge er jo kendt for at være en cykelby. Og, og nu ved jeg, at du selv har cyklet i mange år, og du måske også selv har cyklet med dengang, at Sjælland Rundt kørte fra Køge Torv. Det har jeg. Jeg kan huske, jeg vil sige, mine minder er jo med en masse glade mennesker og Gunnar Nu. Ja. Ikke mindst som speaker på torvet helt tilbage i 80'erne. Ja. Startede om fredagen om aftenen, og det summede på Køge Torv, og det var jo virkelig en folkefest. Mm. Og så har Køge jo holdt ved lige siden, ja. Så det var jo Sjælland Rundt. Og senere hen, der kom jo så Tøserunden til, som var pigernes version af det, man nu ser på den professionelle scene i dag. Så Køge har været langt foran sin tid i forhold til det her med cykling. Ja. Og gjort det til en ting for byen. Mm. Så det er absolut med en stor portion ydmyghed og stolthed over at være med på denne rejse. Så det, ja. Ja, fordi I har jo så som Braunstein har jo overtaget konceptet fra det, som så startede hos Køge Cykelrings. Det var vel egentlig Køge Cykelrings venner, der lavede det. Ja. Ja. Og så kører det videre i jeres egen version, kan man sige. Man kan vel sige, at vi gør det med stor hjælp for de gode mennesker, som har drevet det i mange år, men der var et udtalt ønske blandt de mennesker, som havde drevet det, om et generationsskifte, fordi alderen var begyndt, ligesom, eller dopsetesten var begyndt at trykke lidt, så man kan sige, overtaget det. Jeg vil hellere sige, at jeg er måske nok den, der har den, men det er uden deres store indsats og hjælp, så vil jeg sige, så er det absolut ikke bare afviklet en dag som Tøserunden og Sjælland på tværs og Sjælland Rundt, som vi har slået løbende sammen faktisk på samme dag. Og en af de ting, som i årenes løb har været, det er jo noget med stigende krav for myndigheder, sikkerhed ikke mindst, som vi alle sammen forstår, fordi det skal afvikles ordentligt og sikkert. Men det her med også at stable et flerdagsevent op, det kræver rigtig mange mennesker, og det kræver meget polititilladelse, ikke mindst fordi vi kører på landvejene. Ja. Så derfor har vi de senere år valgt at slå det sammen, så det er faktisk i den periode, vi har været involveret, som er fjerde gang i år, har vi så valgt at slå det sammen, så vi gør det faktisk den samme lørdag. Ja. Både pigerne, de cykler selvfølgelig deres eget løb, og har deres egen start. Og så har vi så det, vi kalder Sjælland Rundt og Sjælland på tværs, som så er en samlet start der. Ja. Så det bliver en dag i cyklingens tegn på Køgehavn. Sådan. Og i forhold til det her med i gamle dage, der var det jo sådan her og så videre. Nu siger du selv Sjælland Rundt og Sjælland på tværs. Ja. Men det er, så vidt jeg ved, så er det jo ikke Sjælland Rundt-ruten, som man kender den fra gamle dage. Det er fuldstændig rigtigt. I har lavet en anden version. Vi måtte bare sande, at man kan køre cykelløb hver eneste weekend i Danmark nu. Ja. Og netop det her med at planlægge en rute, det kræver rigtig mange frivillige. Ja. Og vi kunne se, at deltagerantallet på den lange, som var over 300 km faktisk, det var, den var stærkt vigende eller faldende. Ja. Så det vi gjorde, det var, at vi lavede en flot rute på 220 km, som faktisk looper ind i den, der hedder Sjælland på tværs, så man deler faktisk noget af den rute. På den måde, der optimerede vi selvfølgelig depoterne, og vi fik også en lidt mere smidig afvikling af løbet i forhold til politiet. Ja. Så i dag, der er den ene, det vi kalder Sjælland på tværs, som foregår på det østlige Sjælland, den er 137 km, og så den lidt længere, som er midt på Sjælland, og så
sløjfer ind i den anden, ja. Den er så 220 km. Okay, yes. Så man kommer ind på de samme ruter. Mange af vil møde hinanden ude på ruterne derude. Ja, og det giver meget god mening, rent planlægningsmæssigt. Det må man sige. Ja. Og de her mennesker, der så planlægger, altså dem, der er ude og finde ruterne og lave depoter og sådan nogle ting, jeg tænker ikke, at det er dig, der er ude og kigge ruter. Det kan jeg ikke tage an for. Okay. Netop med respekt for de mennesker, som har afviklet det her i rigtig mange år. Ja. De har også en meget og besidder en stor viden omkring det. Så det er en af de ting, som de står for. Ja. Det er ruteplanlægningen og ikke mindst rute. Man gennemkører ruterne flere gange for at tilsikre, at der ikke er nogen huller i vejene, og ja. At der ikke er noget vejarbejde og alle de her ting. Ja. Så det er der to af, jeg vil godt kalde dem de gamle rotter. Det tør jeg godt at kalde dem, uden at de bliver fornærmet, for det er absolut både positivt og venligt ment. Mm. De gør en kæmpe indsats for det. Ja. Og udover dem, så tænker jeg, at der skal jo bruges nogle folk til ligesom at afvikle sådan et eller tre cykelløb på en dag. Hvem har I med til at hjælpe der? Jamen, for at kunne afvikle sådan nogle cykelløb der, så har vi over gang i næsten 250 frivillige på dagen. Ja. Og det er de lokale cykelklubber, og så har vi en lokal svømmeklub, som hjælper til med det. Ja. Og jeg vil sige, uden deres hjælp igen, så havde vi slet ikke kunnet afvikle sådan et løb. Nej, okay. Og kører I konceptet på samme måde, som man kender det fra Køge Festuge? Ja. Altså, de foreninger, der hjælper til, de... Noget for noget. Noget for noget, yes. Altså, jeg vil sige, at netop det her med, at foreningslivet, og nu tror jeg, det er generelt, de har det svært. Ja. Fordi både økonomisk, men også det her med medlemstilgang. Mm. Fordi vi er vel efterhånden blevet sådan meget... ikke egoistiske, men i hvert fald, vi prioriterer vores egen tid meget højt fra, i en grad, hvor fællesskabet en gang imellem bliver taberen. Ja. Og jeg er jo selv født og opvokset i foreningslivet, så jeg synes jo, at i det omfang, man kan ligesom både hjælpe det, men ikke mindst også måske fortælle ungdommen om de muligheder, foreningslivet det kan byde på. Ja. Fordi jeg mener netop... En af de specielle ting, vi har ved fællesskab i Danmark, det er jo netop det her med, at traditionen for, at vi løfter i flok og de her ting, det er sådan et meget, meget positivt sted at være, faktisk. Men man skal også huske på, at man skal jo selv byde proaktivt ind, for ellers så virker det ikke. Nej, præcis. Ja. Præcis. Og på den måde, så er I så med til at støtte de lokale cykelforeninger og svømmeklubben, ved at de kommer ud og giver en hånd med. Præcis. Og det giver jo super god mening. Og hvor mange, så du sagde, der var 200? Over 250 frivillige på dagen, der hjælper til. Ja. Som jeg husker det, så har det været godt vejr. Det sidste gang. Man skal altid passe på med at lukke godt vejr. Det er, ja, præcis. Og medvind på cykelstierne. Ja, præcis. Yes. Men altså, jeg vil sige, vi har været... Altså, nu er det jo i starten af juni måned, og jamen, det er jo dansk sommer. Ja. Og der plejer jeg at sige, det er dansk sommer, når det er bedst, for der findes ikke dårlig vejr, når man cykler. Nej. Det er klart, det er sjovere, når det ikke regner. Ja. De sidste 4-5 gange, der har det været strålende solskin, og det gør bare tingene lidt, både lettere og sjovere på dagen. Ja. Men jeg tænker, at vinden er din ven, selvom den er på næsen, så det skal man huske på, når man træner. Ja. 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 Og når det er godt vejr, og start og mål er jo her omkring Braunstein, og der er god stemning, der er sat telt op osv. Ja. Prøv lige at sætte nogle ord på, fordi at jeg ved, du er en smule inspireret af udenlandske cykelløb. Jamen altså... Vi har jo gang i folks absolut dyrebareste ressource, det er deres fritid. Ja. Og jeg tænker jo lidt, at det må godt være sådan en totaloplevelse. Så det, man ligesom har set i mange, mange år i udlandet, der findes mange Gran Fondo rundt omkring, både i Europa og andre steder i verden, hvor at det her med, at det er noget, man træner op til, sammen med gode venner og veninder. Så på dagen, der er det jo sådan noget med, at man starter om morgenen med en kop kaffe, kommer afsted og kommer så fint rundt på ruten og stopper i depoterne for dem, der har lyst til det. Ja. Får lige lidt forfriskninger der. Og så når man kommer tilbage, så er der det, vi kalder et pastaparty og drikkevarer til. Så det, man hygger sig med venner og veninder hele dagen. Ja. Ja. Og det vil jeg sige, det har folk i Køge også taget rigtig godt imod. Ja. Så det her med, at man...
man fortæller om, hvordan ruten er gået, og hvordan man havde det på de forskellige tidspunkter i løbet af dagen, fordi det er klart, at nogen er jo supermotionister, og der er det jo bare noget, man gør hver weekend, og men der er jo altså også nogen, som gør det her både for 25. og 30. og 35. gang. Og der skal man huske på, at at cykle for kvindernes vedkommende over 113 km, det er jo en præstation. Det er ligeledes for mændene, når man snakker Sjælland på tværs. Der er jo også rigtig mange af de her mennesker, som har cyklet det i en årrække. Så det er mere en sjov og god dag på cyklen, end det er et vedløb. Det er vigtigt for os. Jeg synes, jeg har bemærket hen over årene, at dem, der hygger sig mest, er dem, der kører tøserunden. Jeg ser ofte kvinder, som både har cykelkurv og blomster på, og taget lidt med hyggeligt med i cykelkurven osv. Ja, jeg vil sige, der har været en tendens, hvis man kigger over de sidste 10-15 år, det er jo, at i og med, at det er gået fra at være måske en skovtur, til faktisk, at der er mange flere kvinder, der dyrker motionscykling. Så man kan sige, de her søde piger, der kørte rundt med cykelkuren foran og stoppede nede i Rødvig, fordi der var noget spændende at kigge på, de er nok ved at være et fortal, hvor man kan sige, langt, langt de fleste, der deltager i dag, de kommer jo med de fine cykler, og ikke mindst klikpedaler, jeg skal give dig som... Altså, der er sket meget også i cyklingens verden, Og det har jo helt sandsynligt, det har så sikkert noget at gøre med, at det går godt også for kvindecykling. Altså, vi har jo nogle ret dygtige cykelrytter også inden for kvinderne, som præsterer godt. Ja, for pokker da. Og så er det måske også blevet lidt mere folkeligt, det her med at cykle på et lidt andet niveau end hygge. Ja, jeg tror, at ligesom alt muligt andet, så tror jeg, når det går godt for eliten, så går det også godt for bredden. Der kommer rigtig mange nye, unge mennesker til sporten. Fantastisk. Og så er der jo også rigtig mange, som har fundet ud af, at netop det her med ikke at løbe, det kan være hårdt. Der er cykling jo et godt alternativ. Det er jo kun positivt, at man kommer ud og rører sig. Er der plads til de her, der gerne vil hygge? Ja, for pokker. Okay. Jamen altså... Helt sikkert, du kører rundt i dit eget tempo, og jeg vil sige, selvom du er den sidste, der kommer i mål, så er der også pasta og drikkevarer til vedkommende, så det vigtigste, det er at være med og ikke at vinde på dagen. Det kan være, at stemningen er højere, når man kommer i mål senere, så jeg ved det ikke. Det kunne da godt være en risiko for, Og i forhold til det, altså andre udefra, som ikke deltager i cykelløbet, og måske ikke lige har nogen, der cykler, sådan, er det et åbent arrangement, kan man... Ja, alle er jo velkommen til at komme ned og kigge på og være med. Og det er jo igen det her med, at vi startede med at snakke om folkefesten på Køge Torv. Altså, nu hedder det folkefesten på Køge Havn. Altså, det er jo lidt igen det her med, at der er bare en god stemning. Og den deler vi da gerne med ikke-cyklister. Ja. Det kunne være, at man kunne inspirere nogen til at prøve igen næste år selv jo. Ja, præcis. Ja. Nu har Køge By jo også ændret sig siden dengang, at der var cykelløb på Køge Torv, hvor det var jo ligesom centrum og så videre. Nu har vi jo også, der er kommet en større del af byen hernede på havnen også, så det er måske også en meget god måde at ligesom involvere havnen i Køge By. Det kan man sige, men jeg ser mere på det som, det er jo hele Køge By, der har en dag, hvor vi cykler. Jeg vil sige, dem, der bor på den anden side af Klapbroen, end jeg selv gør, er lige så velkomne som dem, der bor nede på stranden. Så det er absolut en ting for hele byen. Ja, præcis. Jeg bemærker også, at der var også god fest på den anden side af havnen, da I havde fest herover. Præcis. Så det er netop noget, der... Og folk trækker jo folk til. Ja. Så for mig handler det ikke om at have den. Nej. Det handler om at være en del af det. Ja. Nu har du jo selv sagt det her med, at du cyklede jo selv sjældent rundt i gamle dage. Ja. Det er jo ved at være nogle år siden, du startede, men du cykler stadigvæk. Ja, men desværre ikke på dagen, fordi der skal jeg jo stå herhjemme og sørge for, at folk kommer godt afsted, og så kilder det lidt i cykelskoene for at være med. Men jeg vil sige, så cykler jeg alle mulige andre dage, og har en masse gode både kammerater og veninder i cykelverdenen. Ja. Så det nyder jeg meget. Ja. Har cykelsporten fyldt meget i dit private liv? Ja, jamen, jeg har altid været interesseret i cykelløb. Ja. Altså, jeg vil sige, jeg er vokset op sammen med Jesper Skiby fra Køge, har sagt. Så man kan sige, det er jo i min voksen tid har det jo været den idræt, jeg har ligesom gået til. Nogle løber en tur, og nogle de spiller fodbold. Jeg har bare altid cyklet. Jeg har aldrig været lige så god som
som de gode til det. Nej, nej. Men jeg har fået motioneret det, jeg skulle, og, ja. Og så har cyklingen jo det der med, at der er en meget, meget stor del af socialt fællesskab. Måske ikke når man cykler, men før og efter. Ja. Og det nyder jeg meget. Ja. Apropos det her med fællesskab, så har I jo også selv et cykelfællesskab. Ja. Og her i huset har der jo også været nogle legendariske cykelrytter og holdt foredrag og sådan nogle ting. Så man kan jo også godt mærke, at det er jo en passion, som ligger hos dig, det her med cykelsporten. Ja. Hvor kom ideen til at lave et cykelfællesskab? For mange år siden, der havde jeg fornøjelsen af at være i USA og cykle. Og der er det meget brugt, at mikrobryggerier, som Braunstein jo er, har sådan et socialt cykelfællesskab, der ligesom ligger rundt omkring det her bryggeri, hvor det så må være henne i USA. Ja. Og der var ikke rigtig nogen, der havde set det herhjemme. Men vi startede op nogenlunde på samme tid som de her Mikkeller Running Club, for eksempel. Altså de her løbefællesskaber. Yes. Og så tænkte vi, jamen vi kan godt lide at cykle, vi laver sgu et cykelfællesskab. Så det er så blevet til BCC, eller Braunstein Cycling Club. Mm. Og vi er over 600 medlemmer nu. Sådan. Og er det største cykelfællesskab, der findes i Danmark faktisk. Ja. Kan du prøve at sige, hvad til dem, der måske ikke lige ved det, hvad er forskellen på et cykelfællesskab og en cykelklub? Ja, vi som udgangspunkt, så deltager vi ikke i professionelle cykelløb, underforstået. Vi har ikke licens. Okay. Det er sådan noget teknisk omkring Dansk Cykelunion og hvad man gør. Ja. Så vi cykler for motionsskyld, og så cykler vi for fællesskabets skyld. Vi kører ikke racerløb eller vedløb. Så der er heller ingen træner og træningsprogrammer? Vi har holdkaptajner. Okay. Vi sørger jo selvfølgelig for, at cykling potentielt kan jo være farlig, på grund af, at vi er de bløde i trafikken. Ja. Så man kan sige, det vi er meget optaget hos os, det er sikkerhed frem for alt. Ja. Og for at tilsikre det, der har vi så uddannet vejkaptajner, som sørger for at afvikle de grupper, der nu kører. Og der kører I så, kører I også i hvad hedder sådan noget, jeg skulle til at sige styrkeforhold, det hedder det nok ikke, men i niveau, tænker jeg, der er jo nogen, der kan cykle længere end andre og hurtigere. Det er klart. Altså det vigtigste for os, det er, at vi netop får den her fælles tid hjemme. Så det vi har gjort, det er, at vi siger, at vi cykler 2 timer hver gang, og det gør vi tirsdag og fredag og søndag. Mm. Og det gør jo, at dem, der cykler hurtigere, de cykler jo noget længere. Ja. Så der er lagt nogle forskellige ruter alt efter hastigheder. Okay. Men det vigtigste for os, det er ikke at komme hjem med en eller anden fast hastighed. Det er, at alle har haft en god dag på cyklen. Yes. Så hvis det nu blæser rigtig meget, så kan man ikke cykle lige så hurtigt, som man plejer. Så bliver ruterne jo tilpasset. Okay. Og det er det, holdkaptajnerne blandt andet står for. Ja. Og så tænker jeg, når I slutter af her i parkhuset, at så er der nogen, der drikker en øl sammen bagefter. Ja, eller en kop kaffe. Eller en kop kaffe. Ja, jeg vil sige, der er ikke nogen, der går herfra død og tørst. Okay, det lover jeg. Michael, hvis nu er man er interesseret i enten at deltage i de her 3 cykelløb, eller i jeres cykelfællesskab, eller noget andet, hvor finder man information? Jamen altså, vi har jo faktisk en hjemmeside, der hedder braunsteinseries.dk. Alternativt, det er jo på de sociale medier, hvor vi er synlige. Alternativt. Ja. Kan du også gå ind på braunstein.dk, som er bryggeriets hjemmeside, som der er fællesskabet, det fylder også en del der faktisk, fordi man kan sige, at når man er så mange mennesker, som vi efterhånden er, så er det vigtige for mig, det er, at folk føler sig inkluderet og velkomne. Ja. Og der er det klart, at vi bruger relativt mange ressourcer på ligesom jeg vil hellere være tilgængelig og personlig ved, at man møder op, frem for at være meget aktiv i et eller andet feed på et socialt medie. Så det, man ligesom kan se, det er, at der bliver lagt en masse flotte billeder op for vores ture, og det er ikke kun noget, jeg gør, det er altså også noget, medlemmerne gør, fordi det er det åbent fællesskab. Ja. Men jeg kan kun anbefale, at man kommer ned og prøver at se, hvem vi er, og ikke mindst prøver at køre med et par gange. Det er ganske gratis. Ja. For at se, om det er noget, og hvis det er noget, jamen, så melder man sig ind i fællesskabet, og så er det sådan, det er faktisk meget straightforward. Okay. Og hvis der sidder nogen derude, der tænker, jamen, jeg eller en af mine børn, de skal være med i en klub, så er det ikke i cykelfællesskab, så er det i en af de lokale klubber. Jeg vil absolut anbefale, hvis det er meget enkelt, hvis du er under 18, da det er alkohol, vi har et udspring i, så har jeg en klar holdning til, at alkohol i mængder er ikke sundt, og det sender har også en signalværdi, så derfor så vil jeg absolut pege imod de lokale
organiserede cykelklubber. Ja. Vi har Køge Cykelring, og vi har noget, der hedder CC95 ja. I lokalområdet. Der skal man selvfølgelig søge hen, hvis man har et ung menneske, der gerne vil cykle. Ja. Men hvis det er mere en ting for forældre eller folk, der er, hvad hedder det, er fyldt af den, ja. Så er man velkommen hernede ja. For at se, hvad vi er for nogle skruter. Ja. Men mindre man vil ud og køre løb. Og, ja. Så tænker jeg, at det er... Så er det klubberne. Præcis. Super. Ja. Michael, tusind tak, fordi du lige havde tid til at snakke om jeres cykelløb og cykelfællesskab og det hele. Selvfølgelig, Niels. Tak for det. Tak. God sommer. Tak i lige måde.